Guten heute, og velkommen tilbage til kanalen. Det er Tobias, og jeg er i gang med noget med at Doom Eternal. Ja, sidste video, der havde problemer med lyden. Det har vi forhåbentlig ikke den her gang. Så vi er på vej, hedder her. Action. Okay. Det gik ikke lige helt efter på planen der. Prøv det igen. Okay, lad nu mig. Ja, pænt ringe her. Og den der. Giv mig, hvad du har. Giv mig, hvad du har. I come in over this position is stable now, and his guardian is somewhere in the facility ahead. Lazy ammunition. Der kan vi så godt lige bruge. Okay, der ser jeg. Har vi noget til raketteren der? Move den and lock on burst. Den unlocker vi lidt. Lock on burst. Der. Okay. Okay.
Ah, oh, kill him. Ha! Ah. Sådan skal det gøres. Sådan skal det gøres. Ja, hallo. Er noget, jeg har misset? Det er sikkert. Kig lidt rundt her. Sikkert. Godt, så er vi fortsat. Fortsat Rush Rampage. It was not easy to find an opponent worthy of the Slayer, but I think you will be impressed. Oh no, boss fight there. I put him in the boss fight there, I can't think. No, but there is a new Cyber Demon. I really hope not. Skal op på den. Okay. Tak for lort. Okay. Okay, det er nu kan du sprint. Godt løbet. Du ved, kilder mig. Det må du ikke. Hvad er dig? Yikes. Det er så godt, jeg gider ikke her. Hvad gør vi så? Skal... Seriøst?
mener, der var her. Nej, okay. Okay, seriøst? Okay, seriøst? Jeg er også kæmpe, men jeg er ikke andre bare. Easy. Kom arm, hvorfor tager du så ikke det arm? Okay. Det er sag. Okay, hvad er det, hvad vi har? Dazed and confused. Ej, det kildte lidt i arm. Ej, det er mærkeligt, at det er som sådan.
jeg skal et andet sted. PC, jeg skal et andet sted. Oh, man. Of the pinky and the brain. I'm looking at the way. Sødt af den. Kan jeg det? Det kunne jeg lige, man. Battery acquired. Jeg ser det på spændende, eller hvad? Der var en rød nøgle. Sådan. Was it not the Slayer who brought the demons to us? The Corn Maker has you to thank for the gift of Argent energy. Yeah, okay. It is you who are responsible for your people's suffering. Jeg ved ikke, om det var mig. Det var nok ham der mærkelige doktor. Oh.
Der skal du af. Hvad er det, du snakker om? Det bliver spændende. Eller, det gør det nok ikke. Ej. I thought you would appreciate the sentry I chose. The great Agadon hunters from the Telos realm, though long thought to be extinct, created to hunt only the Slayer and his Night Sentinels during the Unholy Crusades. Some improvements on their design have been made. Enjoy what is undoubtedly my finest work. Holy man. I'm going to hate this. Return for my
Nej. Alt for meget snak. Twitcher lidt der. Hellpriest eliminated. Blood punch upgraded. Sådan der.